Hej alle på YouTube. I dag skal vi sprænge kirken. Det bliver meget fedt. Og som I kan se, har vi nogle meget venner. Vi har mange venner, som der kan lide at kigge på sprængte kirker. Ej venner. Jeg er meget lonely. Nå, hvor kommer vi her? Okay. Hej hus. Okay. Ja, dammit. Det virkede ikke igen. Mener du? Det virkede ikke. Det må da virke. Kom nu væk. For helvede, det virker ikke. Så er vi nødt til at gøre det på nu. Manual nu. Løb. Okay. Vægtlægning. En jord. Hip hip. Hurra! Kirken er væk. Woohoo! Så video.